Hej, velkommen til Stemneværelser. Jeg hedder Christoffer. I dag skal vi lave et par spændende ting. Lige inden vi skal ud af døren, så kommer vi lige til at hilse på Christoffer. Christoffer er en af mine gode kammerater, som har lidt fritid i overskud, som han nu får lov til at arbejde lidt her i firmaet. Christoffer, han sidder lige med en retention-del, det vil sige, at han sidder og ringer eksisterende kunder op og hører, hvordan de har det, og om de har det godt her i forretningen. Og så prøver vi ligesom at udspørge dem lidt for at finde ud af, om hvorhen vi ligger sådan på kundefronten. Det tæller Natalie og Charlotte i gang inde på den anden side med den dagligdags administrative opgaver. Vores salgsstrategi 2019 er i fuld gang. Det ser meget lovende ud allerede på nuværende tidspunkt. Der er booket 22 møder inde i min kalender, fordelt hen over den næste kommende tid. Og for at sige et tal på det, så ligger der tilbudssager på omkring 830 lokationer, små 1000 lokationer, lige pt. Så der kommer rigtig, rigtig, rigtig meget pipeline her inden for den næste periode. Vi skal ned til Jesper, der har aktiv fritid i Køge. Det er en jagtbutik. Jesper og jeg er i samme netværk, og Jesper han har set nogle af de her videoer, og vil godt høre lidt mere om mine erfaringer med det. Og Jens, der står bag kameraet, vil gerne have noget mere arbejde. Så der tager vi ned for at prøve at sandsynliggør, at man godt arbejder med det her på et budget, som giver mening for de fleste selv at være med på. Så det kan I også følge lidt med, hvordan jeg sådan præsenterer det og laver sådan et netværkssalg, kan man sige, for dem, der står mig nært her i forhold til firmaet. Så følg med. Det er en god dag. Den skal hun ikke tage. Der skal jeg ringe med her på kontoret. De to kan hun lave. Super. Så hun skal lave de to, når hun har lavet de to, så melder hun ind. Og så er der... Der er 200 ejendom på den. Den skal hun ikke lave. Nej. De har to lokationer. Ja. De tre skal hun lave. Det er fra Better Board, som vi lavede video om her for nyligt. Stefan. Han var glad for, at vi nævnte ham med videoerne. Stefan, tak for vinen. Jeg har aldrig set den der en gang før. Det er to par. To gange. Jeg har selv bare en gang. Skal du vide. Så er vi kommet frem til aktiv fritid hernede i Køge. Det var lidt svært at finde, end jeg lige regner med. Det er igennem et par baggårde for at komme frem til butikken. Nu går vi ind og møder Jesper, så siger vi hej til ham, og så tager vi lidt ser, hvad der kommer til at ske i løbet af dagen. Hvis du kan holde sådan den der dialog savlig i kommentarsporet, det er det, der gør videoer virale. Hvis du siger, Brasa F16, det er sgu den bedste, så kommer alle, der har en 525, og siger, nej, det er en Browning, fordi at... Ikke? Ja, så kan man jo godt, du kan sagtens køre det spil, det er jo ligesom biler. Ja, men det, altså det der med at få dialogen i gang på videoen, også for spredt budskabet, ikke? Altså ikke så dumt, ikke? Eller, ja, ja, videoen til nyhjerne og sådan noget, ikke? Du kan jo lave indhold herfra til juleaften, ikke? Så bliver vi færdige med mødet med Jesper her fra Aktiv Fritid i Køge. De har en dejlig jagtfiskeributik her på torvet, og han skal undersøge lidt om de her videomuligheder, der ligesom er. Og Jens, der står bag kameraet, han er jo god til det her, så det var en god snak om det her. Nu kommer vi på kontoret, vi skal lige mødes med Mette, grafikeren. Hun har vores nye storkundekoncept med, som vi skal kigge på og have det launchet 100%. Så følg med. Han er lige ansat til at tage en føling på, altså på jer som kunder, eller på dig, ikke? Og lige hvordan verden ser ud. Altså, vi havde lige i fik en ny mand, og så skulle vi lige, så ved jeg, vores bestyrelsesformand også lige tog fat i, at vi skulle have skrivet et nøgleværk, og så var der sådan lige mange plads alle ting til at starte med. Men da han viste, at vi fik det konkretiseret over for en gang, så er det egentlig kørt fint siden. Så er det kørt? Nej. Jeg har ikke hørt noget fra det på bogen eller noget. Nej, okay. Nå, det er jo lykkeligt. Det er jo også det, der er mening med det hele, ikke? Det er, vi helst ikke skal snakke for meget sammen i løbet af en vinter, ikke? Det er jo det, vi lever af. Præcis. Ja, men hvis det er det, så løber jeg ikke ind til. Jamen, det får jeg lige noteret til ham, så han ikke ringer igen. Christoffer hjemme på kontoret sidder og ringer ud nu. Og det er jo det her med at få en ind på holdet, der hedder det samme som jeg. Det kommer nok til at have sine udfordringer, men altså, vi skal nok få det løst. Vi siger jo vores efternavn, når vi ringer rundt. Så, men der var en glad tilfreds kunde trods alt. Vi havde haft et lille problem, det havde vi fået løst. Så det var meget sjovt. Hej Mette! Hej. Godt at se dig. Konvolutter! I
den her farve. Og så kommer der den er hvilken grå af jeres identitet. Det er du bedre styrer på, end jeg efterhånden. Ja. Og den passer rigtig godt til det der mørkeblå. Og så har vi dem her. Jeg har sendt jer mavebæltet. Er der ikke noget svært, hva'? Ja. Og de skal så sidde og være lukning på mødergenværende. Det er vildt nok. Ja, det er også godt papir. Altså i grafikken kan du vel se lidt bedre. Så hyggeligt. Nå, så er vi kommet til dagens afslutning på Snivuniverset. Det her står kun koncept. Det er fucking lækkert, hvis jeg selv skal sige det. Jeg er glad for ikke min egen konkurrent, men sådan er det jo. Hvis der er nogle spørgsmål til jer andre laver, smid med i kommentarfeltet. Så tager jeg gerne en uddybning af det. Og, nogle gange er det måske lidt flyvs, det jeg render og laver sådan noget, men det er jo fordi, vi skal jo filme on the go og har ikke nogen de store planer. Så endelig spørg løs, hvis der er noget. Til vi ses igen, må I have det godt. Hej.